Godt. Vi prøver igen gange. Okay, differentialligninger. Jeg tager den her nu. Nu beslutter en differentialligning, den beskriver en vækst, eller den beskriver en sammenhæng mellem en funktion og dens afledte funktion. Så hvis vi har funktionen y mærke lige med k gange y, så beskriver y mærke som regel altid en vækst eller en hastighed i noget, hvor hurtigt noget, eller hvordan noget ændrer sig på, lad os sige, hvor lang tid. Det kunne så være y, som er, hvor lang tid der går. Så lad os sige, hvor lang tid det tager for noget, hastigheden noget bliver optaget i blodet på efter hvor lang tid. Det kunne for eksempel være en differentialligning, som beskriver det. Og en løsning til denne differentialligning, det vil være en, som betyder, at venstre side er lige med højre side. Og det kalder vi inden for matematik for at lade os gøre prøve. Så til beviset så har vi den her differentialligning, og vi vil gerne bevise, at den har løsningen f af x er lige med c gange e i k x. Og den her del af beviset kalder vi for eksistensdelen. Formålet her det er bare at vise, at lige netop den her funktion her er en løsning til den her differentialligning. Så det vil være en partikulær løsning. Okay, så ved at vise det en løsning, det gør vi, eller ved at undersøge det, så gør vi prøve. Så vi har på venstre side her y-mærke, og det er så vores, nu skal jeg altså differentiere f af x, så vi har c gange k i k x. Vi har på højre side k gange med f af x. Og det vi hurtigt kan se her, det er, at der faktisk stort set står det samme. Om der står k eller c betyder ikke så meget, der står det samme. Så nu har vi vist, at venstre side er lige med højre side, så det er en løsning til denne differentialligning. f af x er en løsning til differentialligningen. Okay. Men vi har ikke bevist det for alle differentialligninger, der har den her form her, at de har lige netop den her løsning. Og det er det, vi så gerne vil bevise det i det, der hedder entydighedsdelen. Så vi skriver det bare her nu. Entydighedsdelen. Og til det så har vi en værktøjskasse for nogle ting, som er ret brugbare. Så det skriver vi op herovre. Det første det er, at vi skal bruge produktreglen. Så f gange g mærke, det er lige med f mærke gange g plus f gange g mærke. Og vi har også et udsagn om, at h mærke x er lige med 0, så er h af x lige med en konstant. Okay, så ved entydighedsdelen her, så antager vi, at g af x, det er vores nye funktion, vi bruger bare til at hjælpe os, at gx er lige med f af x. Så nu er det bare gx. Så det, der gælder for g mærke x, det er, at g mærke x er lige med k gange gx. Så det er et udtryk for g mærke x her. Nu får vi så en rigtig god idé, Bjarke. Vi indfører hjælpefunktionen h af x. H af x er således ud. H af x er lige med e i minus kx til gange g af x. Nu vil vi gerne differentiere h af x. Og til det, så skal vi bruge produktregnereglen. Vi har to funktioner, der gange sammen, og vi skal differentiere dem. Så h mærke af x er lige med e i minus kx til gange med k gange g af x plus minus k e i minus k x til
det vi opdager i denne her differentierede, den afledte funktion, det er, at altså, vi har plus k, og vi har minus k nogle steder, som vil få et led til at give 0. Så der er vi, altså minus k, og så har vi plus k. Så det vil få den ene led til at give 0, så når det ganger på med resten af ledet, så har vi, giver det helt bare 0, vil jeg sige. Giver helt 0, giver det. Og så har vi jo heroppe i vores værktøjskasse, så ved vi, når h mærke x er lige med 0, så ved vi, at h af x er lige med en konstant. Så nu har vi to udtryk for h af x. Vi har h af x, som er det her, og vi har h af x, som er lige med c. Og de to udtryk sætter lige hinanden, så vi har c, som er lige med e i minus kx gange g af x. Vi vil gerne isolere g af x i det her. Den er ligning. Ja, okay. Det gør, at jeg flytter e i minus kx over på den anden side ved at dividere. Så vi har c gange 1 over minus kx. Det er lige med gx. Og så har vi en brøkregneregel, der siger, at 1 over e minus kx, det kan du også skrive som e i minus, parentes minus k, x, og det her det er så lige med g af x. Det her, det kan vi lige skal omskrive til c gange e i kx. Så nu har vi bevist, vi sagde fra starten, at g af x er lige med f af x, og det vi kan se, det er, at gx er lige med c gange ekx, som er lige med vores løsning, som vi regnede med var en løsning. Vi undersøgte, om det var en løsning. Så det har vi gjort nu, fordi vi kan se, at f af x er lige med den løsning, vi har fundet hernede. Og ved det, så ved man, at g af x hernede er en fuldstændig løsning til denne differentialligning, som har lige præcis denne her form. Det fungerer ikke på andre former. Den har den der form her. Og den har altid den her løsning her. Så det er en fuldstændig løsning. Jeg tror, det var det.